så er Christine og jeg altså på vej til godmorgen yoga. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er, det hedder. Det hedder nok godmorgen yoga. Så vi har taget madrasser med, men det er ikke helt sikkert, vi skal bruge dem. Og vi har 5 minutter, så skal vi være derovre på pladsen. Er det solguderne, man byder godmorgen? Det må næsten være. Et eller andet. Man byder et eller andet godmorgen. Og så skal vi selvfølgelig ud og cykle 120 km senere, så efter vi lige har fået noget morgenmad. Men nu skal vi lige over og sige godmorgen til solguderne. Så er vi ved at gøre klar til sandhedens time. Den længste tur, 120 km, og vi har... 80 km. Jeg har ændret det. Jeg har manifesteret det. Hvad? Jeg har manifesteret det. Hvorfor? Nå, jeg tror kun, det bliver til 80 nu. Men uanset hvad, så bliver det i hvert fald en længere og heftig tur. Og som I kan se her, så er vi gjort klar. Ej, det der lys, det er super irriterende. Jeg kommer ind fra vinduet. Men prøv at se her. Her har vi altså to dunke, og så lige en dåse kattemad. Det er fordi, at lige hernede, skal jeg se her, for jeg der har fulgt lidt med på Instagram, så det er telt, der er lige dernede. Det er til vilde katte, og der kan man altså købe dem vand og mad. Og nej, men man kan i hvert fald hjælpe dem. Men det jeg kom fra, det var altså det her. Vi har to dunke, Carbo-Race til Christine. Carbo-Race til Christine, og jeg har så købt Pure Powers. Det er ikke helt Pure Power, men vi havde ikke flere, men det er altså med... Jeg har taget de forkerte! For helvede! Vi købte to, det her det med fucking greb, mand. Jeg hader greb, og der er ikke mere på så her. Der er ikke mere vand, og den jeg skulle have haft, det er den her, med passionsfrugt og appelsin. For helvede, mand. Men man kan sige, ej, når det har stået lidt, så smager det ikke så meget. Der er Pure Powers altså lidt bedre. De her hernede, de er ikke så gode. De bruger så sindssygt meget, og det er ligesom det, så er der ikke mere i det. Og så skal jeg have en gel med hindbær, og en gel mere med hindbær, og en bar med kokos. Nej, jeg skal også have en gel. Nå, jeg skal kun have hindbær. Jeg skal kun have, så skal jeg have den her med os. Med orange, så Christine også kan få en gel. Hun er, det sjove er, at Christine har taget bar med til os. 8 bar, tror jeg. Prøv at spørge, hvor mange I har spist. Yes! Det er rigtigt. Jeg har fået ingen bar. Men nu gør vi cyklerne klar, og så ses vi på landevejen. Jeg glæder mig en lille smule. Ikke meget, men jeg ved også, det er fordi, det bliver hårdt. Men sidst 80 km med de 100 og 1300 højdemeter, det gik faktisk fint. Altså, det går lidt langsomt. Man tænker ikke så meget på gennemsnitshastighed og fart og sådan noget. Men det er sgu meget sjovt. Specielt ned ad bakke. Jeg kørte 77 km i timen ned ad den ene bakke, så det er... Det var lidt hurtigt, vil jeg selv sige. Det har jeg aldrig gjort før. Jeg har gjort det på ski, men det er så også, hvad det er. Jeg gør cyklerne klar. Og det her det er altså backuppen, så den ryger bagerst. Så har vi den. Det er nemlig den, der er lidt bedre, den er lidt bedre at drikke af, end den der. Og det samme gør vi så over på min, med min dejlige greb. Der. Ej, dejligt, lækkert. Vi næste gang, så tager vi altså nogle flere med af dem her også, fordi vi har sgu så mange derhjemme. Altså, vi har jo fandme ikke brugt halvdelen af det tøj, vi har med hernede, så vi skulle have taget 4 drikkedunke med, og så har taget alt vores gode svømmeudstyr. De har ikke så godt svømmeudstyr hernede. Næste gang, der skulle en svømmetaske med i stedet for de taske, vi havde i håndbagagen. Og så fylder vi ellers bare lidt ekstra. Jeg kan godt have min computer og min svømmetaske, altså, så det havde været ingen problemer. Vi skal også huske mundbind, og så har jeg faktisk også den her fætter. En lille banan, så den skal også med. Så ja, vi er klar.
Nu har vi fundet ruten. Det bliver 103 km. Noget af det har vi kørt på, og så får vi lige sådan et 20 km lille loop ekstra på. Der er ikke så mange veje hernede, altså som man kan sige. Det bliver altid, vi vil altid komme til at cykle lidt på noget, hvor vi har været. Og sådan er det bare. Men det er sgu også fint nok. Nu skal jeg lige have klikket i her, så jeg kommer efter Kirstine. Vi cykler afsted, og så tror jeg bare, at vi gør ligesom vi plejer. Tjekker ind lidt løbende, og det kommer officielt til nu. Det ved jeg godt, det sagde jeg sidst, men det var også fordi, jeg troede, vi skulle cykle længere. Men det bliver den længste tur, jeg har cyklet målt i timer med en hel time. Så det kommer til at blive 5 timer på cyklen, startende nu. Så here goes. Første store bark. Så det er det nede i første gear, så bare træde til. Det er lidt hårdt, det kommer dernede fra. Og vi har kørt lidt af barken allerede. Men ja, jeg skal lige op på toppen. Og det samme er der også til den anden side. Så man kører lige på sådan en, hvor der på begge sider bare er super langt ned. Så nu skal vi ikke lave en Albert Dyrlund. Det vil ikke være helt godt. Vi holdt lige 5 minutters pause lige derovre ved bilerne oppe på toppen. Her har vi været før, og man kan sige, at det meste af ruten har vi egentlig kørt på. Så den her nedkørsel har vi også været på. Fordi vi har jo kørt 80, så der er bare lige blevet lagt sådan et lille ekstra loop til. Så nu er vi på vej ned ad bakken. Det er heldigvis noget nemmere end den lede fucker, vi havde for ikke så lang tid siden. Det var 17% stigning, lortevej, og ja. Og så kunne Kirstine lige pludselig ikke klikke ud, så jeg måtte jo skubbe hende lidt. Men vi klarede det, så det er super godt. Nu er vi på vej ned. Så må jeg hellere lige have 2 hænder på rattet. Til vores første rigtige stop, nemlig en spar. Så skal vi lige have fyldt dunke og måske lige have en kage eller et eller andet. Nu må vi se, hvad de har. Jeg var ikke med derinde sidst. Jeg passede på cykler, og det skal en af os nok også i dag, men nu må vi se. Det er status indtil videre. 43 km, 2 timer. Vi har kørt gennemsnit 20 km i timen, og så har vi klatret 2400 feet. Jeg ved ikke lige hvor meget det er i meter, men det er vel 700 meter eller sådan noget. 700 måske. Så det går langsomt, men det er jo også altså det er bakker vi træner, ikke? Det er syre, det er ikke så meget fart, det er også begrænset hvor meget man kan hente på vej ned, når man kører 12 km i timen opad. Men det er skide sjovt at prøve. Kirstine er lige inde i spar.
Jeg har fået cykeltjansen igen, så, men jeg har bestilt en iste. Og måske hvis de havde noget kage, fordi at, der ligger faktisk der, hvor vi lavede bagerstop sidst. Hvad fanden er det der? Arh, det er fordi, at min cykel den smidt af, så er jeg altid så sort. Det ligger 10 km hernede. Og jeg tror bare, ja, jeg ved sgu ikke lige, om vi spiser noget her, eller om vi kører derned og spiser en sandwich, fordi at vi har kun kørt i 10 km efter. Så nu ser vi skal i hvert fald lige have tanket op, så jeg tager lige og drikker min dunk ud, så jeg kan have plads til is til. Planen er, at vi spiser nede på caféen, men jeg skulle lige se, om de ikke havde en lækker kage alligevel, bare lige til nu og her, som jeg lige kunne spise. Så jeg går lige ned til kagerne og kigger. Jeg har seriøst en kæmpe donut. En kæmpe donut. Den tager jeg sgu. Jeg kommer lige også til at have forbrændt 4.500 kalorier, 5.000 kalorier i dag, så en donut til eller fra gør sgu nok ikke så meget. En god donut. Og den stor. Må du smage det igen? Ja. Værsgo. Ej, stop så. Det var fordi, det var spejlvendt kamera. Nå, vi cykler tilbage til caféen, hedder det. Så kører vi en sandwich. Så skal vi heller ikke have mere at spise. Vi når nok ikke frokost hjemme på hotellet, så det er... Ej, gør vi ikke. Må jeg give frokost? Nej. Nå. Vil du give frokost? Nej. Hun er da kedelig i dag. Jeg køber min egen så. Så er vi på vej op af nok den sidste bakke, faktisk. Og det er jo her, vi har været før i forgårs. Da vi cyklede 80 km med det der landskab i baggrunden. Det er ret fantastisk at køre lige ved siden af det. Så højt op i luften. Så det er i hvert fald en oplevelse. Det er dejligt. Benene gør egentlig ikke så ondt. Jeg er da lidt mærket, men det er da ikke fordi, jeg tænker, nu gider jeg ikke mere. Stenen ligger lige der bag mig. Så toppen er oppe ved den hvide. Lige der. Der er toppen, så der er vi lige snart op. Det er altså, hvad toppen hedder. Det er dejligt, hva'? Det er den sidste store stigning på ruten her, inden du går hjem af. Det er... Vi kan komme herud. Det er det der. Har kørt i det før, så det er mange hårdnålsving, altså de kører bare zigzag, indtil vi er oppe på toppen. Så går det ellers nedad. Så er det rimelig fladt. Der er lige et par bakker, små bakker på vej hjem. Men ikke noget vi ikke kan klare, når vi kommer dertil. Så som Kirstine sagde, vi kæmper videre. Så er vi kommet op på toppen. Det er det ned. Jeg har ikke tænkt mig at prøve at udtale det på nogen som helst tænkelig måde, men I har jo set det. Det er udsigten, og det blæser dejligt meget op, så nu står vi lige og bliver blæst lidt igennem. Har en lille pause igen, så stikker vi af efterfølgende. Vi gør ligesom sidst og spiser en Pure Power Skills heroppe på toppen. Det er fordi, der er en lille skridsmand.
Så det er meget smart. Så er vi mere eller mindre færdige med stigningerne. Den bakke her kører vi ned af nu. Det var den sidste store stigning, der var. Nu er det ellers faktisk bare trille hjem. Vi mangler 25. Vi skal stige nogle cykler deroppe. Og nu starter et stykke på 2 kilometer, hvor vi får lidt dårlig asfalt. Man kan sige, cykling hernede på Fuerteventura, det er ikke det bedste. Altså det er meget sjovt i bare i bjergene og sådan noget, men der ligger rigtig mange små sten, og asfalten er ikke, altså man kan godt se, det er veje, der ikke bliver vedligeholdt, og så det skal man lige være ops på, når man tager herned. Men altså det er vildt at cykle her, altså så det er sjovt at prøve. Det er ikke fordi, jeg har været mange steder i verden. Nu er vi simpelthen inde i tanken, hvor vi har været før. Kristine skal lige have Monster, hun har ikke mere at drikke, nemlig. Og jeg tror, jeg tager en... jeg tror, jeg skal have en slikpind. Og så kører vi igen, så ikke noget pitstop. Vi kører faktisk rimelig hurtigt med det samme igen. Jeg skulle bare lige have lidt at drikke. Så er vi altså færdige. 102 km blev det til. 4 timer og... 40 minutter, 35 minutter. Lige her på den her vej, der tænkte vi lige at tage et billede til Instagram. Den skal jo selvfølgelig også passes. Nogle gange så er det lidt hårdt at være kendt, hvad jeg vil sige. Det er jeg slet ikke, men nogle gange så er det lidt hårdt at skulle levere content konstant. Men det er selvfølgelig også meget sjovt, det der sidder vi ikke gjort der. Nu skal jeg lige tage nogle billeder, Kristine. Så er vi altså kommet hjem og er færdige. Kristine er lige op på vej for at hente nogle kondisko, fordi vi skal over med cyklerne. De skal afleveres i dag, fordi vi rejser hjem i morgen. Jeg tror, det er hende, der kommer nede. 1651. Virkelig? Ja. 1651 højdemeter blev det til. 102 kilometer. Jeg havde lige lidt kortere, fordi jeg glemte, at min var pauset på et tidspunkt, så jeg var lige 1,5 kilometer kortere. Men ja, 100 kilometer cykeltur i bjergene, 1600 højdemeter. Det er også derfor, at vores gennemsnitsfart ikke er så høj. Den var 21,88. Men jeg tror, at min makshastighed, det var 72 i dag på vejen ned en af bakken, så det var også pænt hurtigt. Der er ikke højere gear, så det er egentlig bare og lægge sig ned, og ja, så øger man ellers langsomt. Der er ikke noget med, man kan sidde og padle. Det er ikke så høj gear, der er på. Der er mere lave gear, sådan, så man kan køre i bakkerne. Min knæ brænder, og det er simpelthen fordi, jeg tror, jeg er ved at blive lidt trotrullet, men sådan er det. Vi går over og afleverer cyklerne, og så tror jeg, vi skal ned og lægge lidt ved poolen. Klokken den er 5:20, og ja. Slap af, nyde den sidste dag. Der er ikke så meget mere på programmet, så skal vi over og svømme i morgen. Vi skal nok lige over og book svømning, så vi kan få en sidste svømmetur inden. Og det er sådan set det. Det har været en super nice ferie. Så tak fordi I så med på den her træningsvideo, 100 km cykeltur i bjergene hernede på Fuerteventura. Så subscribe til kanalen, like videoen, så ses vi bare næste gang. Hej. Det var meget sjovt. Lige inden vi afslutter videoen helt, så Kristine, hun havde fandt en kat, der var fanget op på vores etage. Så prøv at se her, hvad der kommer ned nu. Så, nu sker der noget. Den var glad for dig, så.